Hej og velkommen til Brødrene Brun. I denne afsnit vil vi gerne vise jer, hvordan vi laver fiskefrikadeller. Det første man skal bruge er selvfølgelig en pande. Og det næste man skal bruge er sådan en palet. Men I kan ikke lave fiskefrikadeller uden fiskefrikadeller. Og dem har vi altså lige her. Så lad os se en gang. Prøv at bare proppe nogen på. Ej, hvor siger det fint ud. Og vi har ikke givet at vaske hænder, så derfor har vi taget handsker på. Og grunden til, at vi har rykket her udenfor, er fordi, at vi har haft et mindre køkkenuheld, så vi ikke kommer nærmere ind på. Sig mig lige en gang, hvorfor skal jeg stå for det hele? Ikke på den palet, så skal jeg ikke bare stå på første. Fiskefrikadeller laver det sig selv. Så, ja. Ja, det ser jo fint ud. Nå, er du ikke engang færdig nu? Nej, det er det selvfølgelig ikke. Et med den der. Hov. Hvad så? Tak for en. Ja. Men dog. Den pizza du for. Ja, nu er det i gang med at sprøjte, du. Nå. Vi må lige bare have lidt salt. Det ser lækkert ud. Det bliver en herlig dag. Jeg tænker en herlig dag. Men pammen her fik der hvor frugt. Jeg kom ikke her. Jeg glæder mig altså rigtig meget til at få de her dejlige fiskefrikadeller. Jamen altså, det er altså frikadeller. Hvad? Jamen jeg tror altså, det var fiskefrikadeller. Jo. Jamen, kan du ikke læse på pakken, der står? Nej, jeg er overblind. Jeg siger det jo bare for sjov. Så gider jeg ikke have dem. Nå, men så må vi da prøve at smage på dem der. Skal vi det nu? Ja. Så smag, ja. Ja. Jamen, det smager bare pragtfuldt. Nej. Super. Tak fordi I så med. Vi ses i næste afsnit. Jeg vil gøre alle sammen hej. Hygge, hej.